Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i den barmhjertige kapitel, vers 63. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Wa min dunihima jannatan. Og ved siden af dem vil der være to haver. Fabi ayy ala'i rabbikuma tukadiban. Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? Mudhammatan. Under mørke grund løv er de begge. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّخَتَانِ I dem vil der være to fremsprudlende kilder. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ I dem begge vil der være frugter og dadler og granatæbler. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ I dem vil der være gode og skønne jomfruer. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? حور مقصورة في الخيام غين بسكرد إتلد فبأي آلاء ربكما تكذبان ولجن ياس هاس ولجانين ولإدا بنكت لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان سم بيعن منسك إلى جن ها بغيرت فردم فبأي آلاء ربكما تكذبان Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? Muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan. Lænende sig tilbage på grunde puder og smukke tæpper. Fabi ayya ala'i rabbikuma tukadiban. Hvilken af jeres herres velgerninger vil I da benægte? Tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Velsignet vær din herres navn, majestætens og ærens herre. Med dette slutter vi den barmhjertiges kapitel og begynder på en ny, en anden gang, på gensyn.